De er ude squeaky. Han hørte mig kaste min smoke. Han er low, Victor. Low. Fuck. Stadig en low, stadig en low. Du ved hvor de Victor er. Lobby er squeaky. Gør heaven. Ja. Der var en lobby før, bro. Pas på squeaky. Jeg kan se der kommer ud af lobby, for du kan se ham. Hej. Oh, det er fucking M4 det der, var det ikke?